Jeg ved, hvor der findes en så skøn, hvor havet er snehvidt og skoven er død. Velkommen til Aalborg Drøbbestenshule, hvor vi har samlet disse fantastiske forstenede purløg. Professor Langberg sidder nu fastspændt nede i det lille bur, fordi han ikke kan styre sine celler. Nøj. Så nu har Frankenstein altså spist alle kagerne, så jeg går ud for at se mit knæ, det sover, ikke? Jeg sidder her på verandaen og kaster svisker ud over altanen. Se, far, nu gror der et øre ud af mors næse. Jamen, det var da dejligt, knægt. Så kan vi få lidt brusk til middag. Se, far, nu er der radioaktiv regn igen. Så kan vi rigtig se hønsene, når det er mørkt. Her du, Bente. Det var da pudsigt. Det her er min farmor også. Skal vi to så ikke komme sammen? Dag, Tina, eller Lisbeth, eller hvad fanden du nu hedder. Synes du ikke lige, jeg skulle massere dig lidt på knæet, hva'? Øj, hvor ser hun godt ud, hende der sidder over på diskoteket, det er over i sofaen. Jeg går lige over og spørger hende, hvem hun er. Dag, jeg her, og hvad her du? Nå, og når du nu siger så godt ud, og jeg siger godt ud, skulle vi så ikke begge to, når vi nu begge to siger så godt ud sammen, så kan vi rigtig sidde der og sige godt ud sammen, når vi er så godt ud. Jeg ved, hvor der findes en så skøn, hvor havet er snehvidt og skoven er død. Forleden der fik jeg en papirspose lige i hovedet. Så drak jeg en bajer med en, jeg kender. Ding dong, er der nogen hjemme? Kommer der lige en lille papirspose solo ind her fra højre. Som vi lige... det lyder godt. Vi er på langtur og har sat sidesejlene op. 94.000 knop i timen, og vi elsker smør. Spis din fod og vær en mand. Rul din hage ind i Toves hæl. Og drej så din dorte ind i Connys livsværksleder atomovn. Og vend til effekten får vinger på. Og tager dig med. Gutterne havde søgt tilflugtssted under taget på den gamle banegård. Der havde de deres egen lille café, de kaldte Café Duelort. Og der sad de så, de unge mennesker, og røg guldlak, og drak sodavand og bøjede sø. De sniffede papplader, og et af de sniffede papplader, de unge mennesker, og de lugtede til underbukser. Og et af på underbukserne, der var der en streg. Rigtig hjertelig velkommen til Radio PACC. Jeg går en tur i baghøren. Jeg plukker mig en lyd. Der fandes ingen bekymringer, så jeg tager en mere. Lyde er som regn i min panelsko. Det drypper på mit vandklud. Jeg tørrer vandet af vandet og læser min våde avis. Velkommen til trekant, flikflak, plastik, kyldfæs, hotdog, kud, pomfritfinger, glopper, jordbærtud. Næsten ungars næsehop, automatisk koldbøtte, giver otosom, pæl i øjet, pratluskerarm, stritter lillefinger, kaffenakkehug. I centrum fyldt med fulde børn. Det må du sgu da gøre noget hurtigt, ellers kan du sgu blive ansat her på stationen. Rigtig hjertelig velkommen til trekant, flikflak, plastik, kyldfæs, hotdog, kud. Hvor tænkte vi bliver opfyldt? Næsten ungars med et hotdog, kud. Så er det fulde børn. Og så er der en, der råber ud til højre. Du Lars, hvad skal vi egentlig bruge det her til? Shh, du skal ikke fortælle. Jeg ved, hvor der findes en så skøn, hvor skoven er død, og havet er snehvidt
Du gik hen ad græsplænen og satte dig foran fjernsynet og tændte et æble. Der var en fugl, der fløjtede den der, du kender. Sådan en køn lille melodi. Så skruede jeg mit øre her og lagde det ind på bagsædet af elevatoren, mens jeg tog et henrivende billede af farfar i det øjeblik, han tabte sine tænder. Der er så dejligt ude på landet. Jeg fik engang et træ lige i hovedet. Du, Connie, kan du ikke lige støvsuge ind i stuen? Der skal der være pænt i morgen, når der bliver krig. Og ved du hvad, knæk? Vi sætter os ud på verandaen og ser, når alle